Hej, mit navn er Malene, og jeg arbejder som spirituel psykoterapeut. Så her i min praksis vil du kunne få hjælp til at forløse gamle traumer. Jeg vil med mine intuitive evner og healingsevner, kombineret med selvfølgelig psykoterapeutiske redskaber, vil jeg kunne hjælpe dig ret hurtigt med at komme ind til selve kernen af det, du sidder fast i. Så er du i en form for ubalance, har du stress, angst, depression, eller kan du bare mærke, at du sådan ligesom mangler at komme helt tilbage til din essens, så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig. Der er altid en vej ud af det, man står i, og blinde vinkler er helt naturligt. Derfor kan det være en virkelig god investering at få nogle mere skarpe øjne udefra til at hjælpe dig igennem. Så ganske kort, føler du for at prøve en behandlingsform, der er en lille smule mere intuitiv og holistisk, kombineret med psykoterapi, så skal du ikke tøve med at kontakte mig, så aftaler vi nærmere i forhold til et forløb. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej.